så skal du bruge en eller to dage til at rense op. Når man sletter noget, det har jeg altid undret mig lidt over. Når man sletter noget, hvor ryger det hen? Ryger det hen i en stor fælles papir på? Kan du sige mig det? Det ved jeg ikke. Jeg ved heller ikke, hvad jeg sidder og laver lige nu. Ej, men du er IT, ikke? Kan jeg stille dig et spørgsmål?